Hvis du er vinentusiast og hører din vinsamling til blandt en af de større, så kunne det her vinkøleskab være noget for dig. Det kan nemlig rumme helt op til 200 flasker. Som en rigtig vinentusiast vil du sikkert gerne have, at dine vine bliver opbevaret på den bedst mulige måde, uden at tage skade. Så derfor har vinskabet her også en masse lækkerier, som vil pleje og passe dine vine, som var det børn. Glasset i skabsdøren har indbygget UV-beskyttelse, der vil beskytte din vinsamling mod solens stråler så de bevarer den gode smag og nuancerne. Derfor vil du kunne have skabet stående i et rum med meget sollys. Derudover har den en temperaturzone, som kan indstilles mellem plus 5 grader og plus 20 grader. Det aktive kulfilter, der sidder i vinkøleskabet renser luften, og du undgår, at eventuelle lugte kan påvirke din vins smag. Du kan på fronten se Magic Eye, så du altid kan holde øje med temperaturen i skabet og sørge for, at den er helt korrekt. Vinkølskabet er indrettet med seks bøgetræshylder, hvor du kan stable alle dine favoritvine. De vil faktisk også øh, mindske rystelser fra kompressoren. Desuden er den udstyret med indvendigt lys, som giver dig et godt overblik over, hvor de forskellige vine ligger. Vinskabet her giver dig samme opbevaringsforhold som i en vinkælder. Derfor er den altså særligt ideel til langtidsopbevaring og opbevaring af store mængder, hvor vinen skal holdes ved den helt rigtige serveringstemperatur. Du har helt sikkert en vin liggende til en helt speciel anledning, som du vil opbevare under de bedste forhold Og det er det, du får, når du investerer i det her lækre vinkølskab Som et bonus er den også udstyret med aktiv kølfilter Det vil sørge for en konstant luftcirkulation, som både renser luften Og på den måde undgår du, at lugten påvirker din vinsmag Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen